Så er det ud at køre. Smæk røven i sædet. Yo, hop ombord, så er vi flyvende som en kondor. Ultra roadtrip på det digitale kontor. Band på 365, giver den gas på en Harley, der brummer. Det er en kørende palads, drenge røgboksen krop 42 plus, bad mu han er chefen. Det her er Hantus, en garage med stil. Med humor og med biler, vi chiller på YouTube. På vejen stabiler, flash og tattoos. Og hestekræfter dagligt, smæk røven i sædet. Hvis du vil se noget farverigt, ude i landevejen, så godt kørende man kan blive. Det er bad mu på kanalen, jo det her er hans liv. Godmorgen. I dag skal vi lave seerbiler. Og for at vise jer egentlig, hvor meget arbejde vi ligger i seerbiler, så laver vi egentlig sådan en form for vlog bagom, eller hvor vi viser, hvad vi egentlig gør for at lave de her seerbiler. Klokken er 6:30 om morgenen i dag, og det er søndag. Der ligger de fleste nok også over, men også nogen på vej hjem fra byen, men ikke mig. Jeg har stået op for at pakke taske, kamera. Allan er på vej. Han skal være her cirka klokken 7, så han kommer nok om lidt. Så filmer vi lidt, hvor vi ruller derudad, og vi skal med færgen i dag. Vi skal til Sjællands Odde. Jeg tror, der er en time og 20 minutter herfra til Sjællands Odde. Så skal vi, tager vi Odden Aarhus. Så skal vi til Randers. Og fra Randers skal vi til Herning. Og fra Herning til Vejle. Og fra Vejle hjem tilbage til Herlof Magle igen, og så skal Allan hjem til Vordingborg. Så det her det bliver en af de lange. Så det er bare for at vise bagom, hvad er det egentlig, vi foretager os, inden det færdige produkt med en seriebil kommer ud. Hvor meget der egentlig skal til. Så der er altså de seriebiler, de giver måske en halv times afsnit. Ikke? Og vi bruger i hvert fald i dag 14-16 timer på det. Det er 100% sikkert. Men sådan ser det ud. Jeg har lige pakket stickers. Folk har været med i videoen, så plejer de at få et klistermærke også. Jeg lige har min skidt og finde min bærbare computer også nu. Så vi kan tømme over de SD-kort, for vi filmer en del i dag, så vi er nødt til at tømme det undervejs på computeren. Og når vi så kommer hjem, så bliver SD-kortene tømt, bliver lagt i orden. Allan får de SD-kort, han skal bruge med det, han skal redigere. Så der er lidt mere arbejde i det, end bare lige at smide en video på nettet, og så er alt fedt. Men, vi kan lide det, så det er sjovt. Der er mere follow-up her, når Allan kommer. Vi ses. Det er alt for tidligt. Ja, det er det. Kæft, det bliver en lang dag, mand. Ja, det bliver... Hvorfor er alle mennesker op klokken 5 i Herlof Magle? Okay. Alle mennesker render bare rundt. Det er også, de nyder stillheden. Og du kommer kørende i din flot bil med Badmo 3-mås-reklamer. Mine damer og herrer, Allan der landet. Så nu er der så ikke en undskyldning for at pakke det sidste, så kører. Hold kæft, jeg ser træt ud. Det andet kamera har ikke sådan et, man kan se det selv. Fuck! Nå, jeg håber, jeg vågner op. Lidt mere op i løbet af dagen. Og lige nu, du synes jeg godt nok, at jeg er lidt sløv i betrækket. Jeg har det mindst ikke været ud af bilen som Allan. Mornings! Mornings! Og den første opdag, jeg lavede, det var jo her klokken 6:30. Ja. Nu er den 6:15. Allan dukker op, som vi ser. Han var træt, så han faldt ud af bilen. Det var noget grimt nå at se på. Nu letter vi anker. Der er to ting, der skal ske på vejen her. Et, jeg skal have med tildikker kammer, altså fungerer ikke som den syge junkie er. To, vi skal have en romkugle. Det skal være en ordentlig romkugle, så ikke være inden for tanken. Ellers fungerer du ikke sådan den syge junkie, du er. Præcis. 3. Vi skal mod Sjællands Odde. 3, 4. Der er meget langt. Vi skal fucking ud og sejle. Du er klar over lang tid siden, da jeg har været ude at sejle. Da DSB-færgen er lukket, da broen kom. vi skal på tur i dag, og den er lang. Den er meget lang, som man siger. Det her det er selvfølgelig en udkørende tur i dag, kan man sige. Hvor nogle gange så kommer folk hjem til os, og vi laver faktisk helst seerbiler hjemme hos os selv. Det er utrolig sjældent, vi kører til Jylland, for så kan vi ikke lave andet. Men der er 2, 3, 4 specialbiler i dag. Vi har lavet en samlet tur, og jeg vil gerne bare sige, at
Det er godt meget andre kan holde en anden selskab ud, for det er også sat noget lang dag. Det er faktisk værd at nævne, at den her tur faktisk er blevet mulig, til dels på grund af, at der var nogle rigtig, rigtig flinke folk, som valgte at donere på den sidste live, selvom det overhovedet ikke var det, der var hensigten. Til jer, der donerer på sidste live, vil jeg gerne sige tusind tak. Det er alt, hvad vi har lavet indtil videre på kanalen her, har egentlig været selvsponsoreret. Alt, hvad vi har lavet, det har jeg betalt. Så lidt støtte sætter jeg virkelig pris på. Så tak til jer, der var med den aften. Den halvanden time, hvor jeg underholdt og gøjlede og selv var teknikmand. Det var imponerende, det overhovedet blev sådan noget. Men tak for donationerne, det vil jeg gerne sige. Det er fantastisk. Ja, og jeg skal nok også sige, hvad sådan en dag som i dag har kostet. Fordi at altså færgebilletten, det er de første 500 kroner. Så vi bruger i hvert fald 700 kroner benzin. Og i hvert fald 300 kroner på mad. Så det er 2.000 kroner i dag, vi knalder af på at lave seriebiler. Så donations much appreciated. Det giver de her roadtrips en plausibilitet, så det er jo super. Fedt content koster kroner. Så det var det. Ses på næste opdatering. Hej! Follow that superb. Ingen stress. Vent. Hold on, please. Hold on to what? Det går, at du skal trykke for hjælp. Kør til Banshee. Det er Nordplanen, der skal. Ja. Jeg kræfter med smart. Hvad er Banshee det her? Det fungerer bedre end de store bæltbrune. Banshee. De vil lige vise ud, hvis jeg kører i havnen alle dem der. You're not welcome here. You have no power here, Gandalf. Thou shall not pass. You shall not pass. Det er også. Ja, det er fordi, vi skal op på den der. The fucking slope. Jeg vil gerne ned i bunden. Jeg vil gerne i bunden. Vi har lige fået en henstilling af hende der i den gule jakke. Hende her. Hvis du havde været lidt frisk, så har du boardet den færge der af GTA-stil. Ja, nu kan jeg godt lide min bil. Ja. Og min nakkevivler, så derfor laver vi ikke den. I min iver for at pakke bilen, så glemte jeg min kasket. Hvis jeg måtte spørge, hvorfor må de komme ind før mig? Fordi du er grim. Ja, det er en god grund. Vi sidder inde på første klasse, der lignede mere sådan en rumraket, vi skulle ud og sejle i, for de sad der med varmen. Så. Og det her, det er første gang, jeg sejler med den færge her. Jeg har taget rigtig mange ture i gamle dage med DSB over Nyborg. Korsør, men ikke Odden og Aarhus. Hvorfor er du så forpustet? Der var tre dæk med trapper, og så løb jeg op ad dem. Det er løgn, jeg lige. Men jeg kan kæve, men kan ikke gå mig noget godt. Hjerteflimmer. Ej, det er mere, jeg tror, jeg skal have en chokoladebar. Det er nok bedre for mig. Det der, du ser der, det er jo vores, det er vores tilselbuffet. Det er lige Go Go Gadget Arms, så vi har lige en upside. Sagde du Go Go Gadget? Du er så meget født i 80'erne, mand. Ja. Det er sindssygt. Så, det var alt herfra lige pt'en. Vi skal lige ud og lave, vi går sgu lige ud og lave en Reels på dækket om lidt til Insta og Facebook. Kasper, han vil bare lige pølse. Vi har jo så taget klokkeren fra Nopper med, kan jeg se. Hans hjem brænder hjemme for en tid siden, så han sidder her. Kunne du selv kravle ned for det tårn? Så, hej. Men vi har også taget Allan med. Han sidder lige her. Og lige piller Allan næsen. Okay, vi har en lang tur der, hvis det fortsætter. Dygtig. Yeah, boy. Så lukker man sådan en. Vi har lavet en høflig forespørgsel til en flink medarbejder, om vi må komme op og se broen.
og lige stille et par spørgsmål til kaptajnen, men det er ikke alle kaptajner, der er lige villige til at blive filmet eller få stillet spørgsmål. Så vi har lavet en hyggelig forspørgsel, og så må vi ligesom så må vi tage den derfra. For med nej, så har vi i hvert fald gjort, vi kunne. Vi kommer ikke ud og sejle med året Aarhus de næste mange år, sandsynligt, så man ved jo aldrig vel, men altså, som vi ser ud, så er der intet planlagt på den rute her, så det er det. Nu ser vi, nu får vi svar, og så er det bare det. I mellemtiden, så kan vi stå herude og blive lidt halvdårligt. Det gynger helt åndssvagt. Ja, den er faktisk ret levende. Jeg har kraftigt siddet 17 fods joller, der var mere roligt. Jeg ved ikke, der blæser ikke engang. Nej, og det er jo det, der er sindssygt. Det er jo kun 3 sekundmeter. Der er faktisk ikke nogen vind her overhovedet. Men den går nu fra side til side. Altså, jeg bliver ikke søsyg alligevel. Det vildeste, jeg nogensinde har prøvet, tror jeg, det var faktisk, at vi var ude at sejle. Vi havde sådan en årlig fisketur med familien. Og der kom de fra Fyn og Jylland, og der stormede 3 meter høje bølger i sådan en tråler, hvis fisket torsk ud i Storebælt. Ja. Og når den vippede, så holdt du fast i kalenderet, for det var små lodder, og så holdt du sådan her. Og når du vippede fremad, så kunne du lige stå med håndfladen ned i vandet sådan her, og så kunne du vippe tilbage igen. Det var en heftig tur, det er det voldsomste, jeg nogensinde har prøvet, og bølgerne stod ind over skibet jo. Jeg husker min far, han havde fanget 2 torsk, og så det var trædæk, og så havde de jo regntøj på og gummistøvler, alt hvad vi nu skulle have på, ikke? Havde overlevelsesdragt, alt det pis. Så vipper båden, så glider han, så han rød ned på knæ, og glider så med begge knæ hen ad dækket, og rammer reglingen med brystet, og så smider han bare begge torsk ud over, fordi han ikke kunne tage fra, han ville bare holde gum, så var de søsat igen. Så ja, de glade barndomsvinder. Det var sgu havvand, det er lidt sandt. Techno. Jeg lærer aldrig at forstå de unges musik. Det er en Porsche. Givet helvede havde det. Vi har røg. Starter den igen. Nå, jamen den sejltur gik egentlig meget godt. Da den lige kom op i fart, så blev den lidt mere stabil færgen, og så var det egentlig en smuk tur over. Så, det kan noget. Det ved jeg godt, sådan nogle 25-20-årige tænker, ja, hvad snakker han om. Men når man kan blive over 40, så kan det lidt. Der sætter man virkelig vejret. Og helt sindssygt. Naturen. Den er mærkelig noget. Hvis jeg havde sagt til mig selv, den unge Kasper, du kommer til at snakke om vejr og have, og så når du bliver 40, så sagt du, det tror jeg simpelthen ikke på. Men sådan er det. Indsæt billeder af Kasper, der sover i solen på færgen. Livet kommer i flere forskellige faser, og sådan er det. Hvad fase er du i? Havefasen. Det som der sker nu, det er, at vi har faktisk ikke fået noget morgenmad nu, og nu er klokken ved at være... Den er 10.39. Ja, den er ved at være 20.11, og så bliver vi lidt brødflov, så der findes ikke nogen bager i Aarhus, det ved vi, fordi det har vi i hvert fald undersøgt i cirka 4 minutter. Eller... Så ja, vi tager... Der lukker flere bager på vejen, det var det, der var. Så vi skal altså fremad, vi har en meget, meget skarp tidsplan, så der skal rykkes. Så det er, vi køber for 100 kroner cheeseburger, og så ryger den ind i handskerummet, så har vi til resten af dagen. Skal der pickles i en cheeseburger? Nej. Skal der ketchup i en cheeseburger? Nej. Skal der sennep i en cheeseburger? Nej. Skal der løg i en cheeseburger? Nej. Hvad skal der en cheeseburger? Skal der ost i en cheeseburger? Ja. Yeah. Ost, bøf, kød. Bøf, bolle og ost. Det er BBO. Bob. Den Bob. McDonald's, du kan sutte mine fingre lige langt, det bliver Burger King. Det var fordi, at det blev tættere på, så havde McDonald's vundet. Men der bliver det Burger King, så nu skal vi lige ind og spise lidt. Det bliver dejligt. Jeg har flammegrillet siden den 54. Det er fandme en gammel burger, jeg siger. Burger King fra 0 til 10 ligger de altid på en solid skuffert, omkring en 7'er.
Okay, 6. 6,5. 6,5, okay. Ja, vi mødes på 6,5, okay. Det er jo, hvad det er. Men vi fik noget mad i skrutten, og Kasper fik lidt sukker. Så når I'm all powered up. Yep. Så det er, var det 45 minutter? Nej, 23. 23 minutter. 23 minutter, så er vi der. Så skal vi sætte med at lave seerbil. Det bliver fint. Og solen skinner. Yeah. Røde kinder. Så er vi ved at være derhen af, hvor der skal til at lave sådan noget seerbil. Og som Kasper han nævnte tidligere, så det her det er jo ikke... Det er jo ikke seerbilbloggen, det her det er bagom babbel, bab. Befordring af bevægelseshemmet, kan vi også kalde det. Ja. Er vi så den hjemme er ankommet. Satan, du. Der bliver skruet på livet løs. Okay, det er sgu bare her. Hvad er det for en bastard? Det er en Passat. Passat. Og så holder du lige et frontcut der. Med gardiner. Jeg har begge gardiner. Så må jeg gøre en anden kære. Ja. Det er monteret. Wow. Nu er vi landet på anden location i Herning, og ja, det kan kun lige blive sådan en sneak peek herudfra. Det er, hvad det kan blive til. Så må I selv gætte jer til resten, så må I se vloggen. Gået en dag næsten. Nu skal vi lige ned og se på spøgelsesbilen, men hold kæft, jeg er træt. Ja, nu er vi færdige i Herning. Klokken er nu 6:30 om aftenen. Vi har været i gang i 12,5 time, så... Men hold kæft, nogle fede mennesker, vi har mødt i dag, mand. Kanon mennesker og rigtig fede garager, og man har bare lyst til at blive og sætte sig ned og snakke og nørde, fordi det er bare, man... man bliver budt velkommen ind i folks hjem og garager, og ja, nede på jorden med det samme, så det var fantastisk. Kasper er lige ved at tjekke sin Instagram og sin Facebook, fordi vi har ikke været på hele dagen. Det er for sindssygt, det her. Det er simpelthen smasket helt i kælderen. Ja, ja, ja. Der er over 200 notifikationer nu. Kan så. Du sige, vi ses i Vejle? Vi ses i Jelling. Okay. We know the place with the rock. Vi ses. Og flot herovre i Jylland. Start midt september. Ja, så har vi været sidste sted, og der filmede vi ikke så meget, for det er jo der, min hemmelige bil holder. Så det er sådan, det bliver. Vi skal nok over på tidspunkt nærmere jul og kigge på den en gang til. Men det blev jo ikke til så meget i dag, og som I kan se, er det også blevet mørkere. Det er blevet noget mørkere, klokken er nu sådan set 8:10. Og nu begynder vi at trille hjem af, og klokken den bliver i hvert fald 10. 10:15. 10:30 måske endda, inden vi er hjemme. Så det er en af de lange, du. Men nu siger vi tak for denne gang, og jeg håber, I har nydt hele turen rundt. Det har været lang en af slagsen, som sagt, men ja, så kan I se, hvad det kræver en gang imellem, når vi tager rundt og filmer. Så tak for denne gang. Vi ses. Må jeg sige noget? Ja, sig noget. Men udover alle de timer, man bruger på vejen og tale med folk og filme dem og det, så ligger der så mellem 4 og 6 timers redigering bag en halv timers video. Så vi har også noget at lave bagefter. Der sidder vi altså ikke på den flade, og det skal jo både godkendes og redigeres og laves om, og ja, hvis der er fejl eller noget. Så det er sgu noget af en fed hobby, vi har fået fat i her.
Ja, det første, der egentlig skal ske, det er faktisk bare, at vi skal hjem og sortere og lægge på SD-kort og lægge ind og lave backup af det. Så hvis det smutter på et SD-kort, så har vi det stadig på computeren. Så det er det, jeg går i gang med i morgen. Det bruger jeg nok nogle timer på i hvert fald. Og så efter det her, så begynder vi at dele ud til Allan, det han skal lave. Og klip, og ja, som Allan lige har nævnt, så er det sådan, det foregår. Og så på tidspunkt, så bliver det til en vlog, vi vælger at sende den torsdag. Og så, så er det sådan set det. Så jeg vil sige tak, fordi I fulgte med på turen. Og det næste sted, vi stopper, det vil vi ikke filme, for det er McDonald's. Så jeg håber, vi ses et andet, på et andet tidspunkt ude i det danske land. Kan I have en god aften? Hej. So clear. I see my victory so clear. And today.